Han kan ikke se en skid, ham der. Så har han bare holdt der kukkeluret i helt vildt lang tid. Det er jo lige godt taget, da. Du kan overhovedet ikke se mig blinke, eller hvad? Som i overhovedet ikke. Var det helt umuligt? Det der store fyrhus, du render rundt med, det kan han tydeligvis ikke se igennem. Det var næsten sørgeligt for ham. Men jeg tog mig god tid nu. Det kan jeg satanemme godt love dig for. Han skal ikke se det der kukkeluret, så ikke have lov til at studere min bus noget nærmere. Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Min kanal. Velkommen til. Jeg vil bare starte ud med denne dag med at sige, jeg forsøgte ikke på nogen måde at retfærdiggøre min telefonsnak i mobiltelefon. Det kunne være lød sådan. Det kunne jeg godt høre, dengang jeg sad og redigerede det. Men det var slet ikke det, jeg ville. Fordi hvis strisser lige stopper mig, så er der ingen kære mor, så er der ikke bare... Jamen, jeg sad lige, og jeg var i en rundkørsel, og der var ikke nogen børn, der kunne hoppe ud. Altså, det er de jo fuldstændig ligeglade med. Reglen hedder så, du må ikke snakke mobiltelefon. Og det er fuldstændig korrekt. Men ved I hvad? Når I sidder og peger på mig, så peger jeg sgu også tre fingre indad, ikke? De der tre fingre, der ligger hernede. Der er ikke nogen af os, der peger sådan der, vel? Der er ikke nogen af os, der peger sådan der. Ja, det er hans skyld! Og så er der en, der stikker mod vor herre lige pludselig. Det har jo aldrig været nogen måde. Det har aldrig været nogen måde at pege på, vel? Så hvis vi peger, så peger vi sådan der, ikke? Tre indad. Og en nedad. Så det må være djævlen den sidste, ikke? Og så den, der peger på den. Så pointen er bare, husk, at vi alle sammen laver fejl. Vi er kun mennesker. Jeg kan sige mange ting, som jeg synes retfærdiggør mine handlinger herude. Sådan noget, som jeg sidder og bruger det her kamera, er jo ikke en mobiltelefon. Så det er faktisk ikke ulovligt. Og det er det bare ikke, og det kan jeg sidde og tænke. Det er underligt, fordi den anden hånd er jo stadigvæk optaget. Jo, som jeg også har nævnt i andre videoer. Der er også nogen, der sidder og spiser, nogen, der sidder og drikker, nogen, der sidder og ryger i deres køretøjer. Det må man jo heller ikke, fordi i princippet, så skal du have begge hænder på rattet, eller en på gearstangen og en på rattet, ikke også? Du skal have din fulde opmærksomhed ude på vejen. Det har du ikke, hvis du taber en glød ned i skødet lige pludselig, vel, fra en cigaret. Så har du sgu ikke din fulde opmærksomhed ude på vejen længere. Der kan du sige, hvad du vil, men det har du bare ikke. Altså, der er så meget, man kan komme og så sige, ja, det er nemlig rigtigt. Og jeg beklager meget, at jeg startede det her sure opstød her, men jeg er bare nødt til lige at sige, jeg forsøgte ikke at retfærdiggøre min handling i går. Jeg forsøgte bare at forklare, hvad der foregik, og hvad jeg tænkte siden, at jeg valgte at gøre det, fordi det er heller ikke, det er ikke lovligt. Det er fuldstændig korrekt. Det er ikke lovligt. Det er heller ikke lovligt. Det var heller ikke lovligt, men du så det, ikke? Det var smart, hva'? Så har du ikke siddet og bitch over det længere. Det, du gjorde i går, jeg ved ikke, hvad det var, men det var ikke lovligt, for det sagde du selv. Jeg synes bare, at jeg forsøgte at forklare, tror jeg. Det var det, jeg vidste, jeg kom frem til. Hvad det var, jeg gjorde, hvorfor jeg gjorde det. Og det er det. Nu vil jeg køre op og hente mit første skolebarn, og der er et enkelt skolebarn, der har skrevet, at den skulle ikke med. Så klokken den er 7.03. Og så det vil sige, at vi kommer lidt for sent. Vi tager noget kantsten, og sådan er godt. Sådan er. Yeah. Kan I huske de der dæk, der vi engang snakkede om her i bussen, der bare fik bussen til at sejle rundt, som jeg ved ikke hvad, og det var mega ubehageligt at køre på og alt sådan noget. Jeg tror, de er ude af firmaet. Jeg tror, at firmaet har fået dem brugt op, fordi det gik faktisk rigtig stærkt med at slide dem ned. Rigtig, rigtig stærkt med at slide dem ned, gjorde det faktisk. Så dem skulle vi gerne have brugt op, så dem får vi ikke flere af. Nu skal vi så bare have nogle nye dæk hjem, og jeg tror, jeg trænger til 4 nye sutter hertil. Jepper. Nu er jeg fremme. Jeg må hellere lige gemme jer væk, og så ses vi senere, når jeg har sat skolebørn af igen. Jeg prøver ikke at være heldig eller noget som helst, fordi jeg er sgu ikke alene om at lave fejl herude på vejen, og det er jeg bare ikke. Så kan du sgu sige nok så meget og sige, hvad du vil. Men det er jeg ikke. Der er folk, der kører for stærkt. Der er folk, der snakker i telefon. Der er folk, der skriver i deres mobil. Der er folk, der sidder og laver alt muligt andet end at køre bil. Og nu sådan... Nu er jo den, der kører her meget og oplever meget, at folk sidder med snuden i mobiltelefonen og kører over i modsatte side og kører over på den over linjen og sådan noget der. Så sidder man sådan lidt og tænker, når der nu er så mange eksempler på det dagligt, kan det så passe, at jeg for eksempel, der var en, der var ved at overhale en bus. Og tænker ikke over, at der skal altså rimelig meget fart til, selvom den holder stille inde på vejen. Og ved at samle folk op, så skal du altså alligevel nå at passere. Og jeg har sådan lidt, når du vælger at lave en overtrædelse, så vælger jeg ikke at passe på dig. For det er dig, der vælger at gøre det. Så må du have besluttet dig for, at det her det kan jeg godt nå, før at situationen opstår, hvor jeg skal vælge at træde på bremsen. Fordi princippet må du ikke tvinge folk til at foretage noget som helst i trafikken, som ikke
er noget, de har tænkt sig at gøre, eller forudset, at de skulle gøre. Det må du ikke. For eksempel må du ikke trække ud foran mig, når jeg kører med 80, og så bare lægge den med 60. Så laver du en handling, der hedder, at du ændrer på en taktik, som jeg havde planer om, og lægge med 80. Og du tænker, vi skal lægge med 60. Det må du ikke. Der er så mange ting, hvor vi et eller andet sted som mennesker skal passe på med at pege af hinanden, og passe på med at retfærdiggøre, hvad vores handlinger er og sådan noget. Fordi vi er ikke en skid bedre selv, når man begynder at kigge indad. Det er vi bare, ikke? Og jeg synes sgu, det er lidt træls, at folk, fordi jeg sidder her og laver video til jer, så sidder folk og peger fingre af mig og siger, det der, det må du ikke, det der, det må du ikke. Nej, jeg ved sgu da godt, jeg ikke må det. Men jeg gør det alligevel. Og et eller andet sted, så bliver I også sådan trist ved modet, eller også så kan I afabonnere. Det kunne I. Og I kunne også være ligeglade med det, jeg gør, og så bare tage det indhold, i stedet for at sidde og rette fejl på mig, fordi jeg ved sgu godt, jeg gør det. Men når jeg kigger mig omkring, så er der ikke en skid af de mennesker, der kører herude på vejen, som er en skid bedre selv. Folk, der ikke kan finde ud af at blinde op og blinde ned. Folk, der ikke kan finde ud af at blinke. Folk, der ikke kan finde ud af at flette sammen. Folk, der ikke kan finde ud af at bruge en accelerationsrampe, som den hed i gamle dage. I dag, der hedder det en tilkørselsrampe. Det betyder, at du skal køre til, ikke også? Fordi du skal ned på motorvejen og opnå en hastighed, der ligger dernede, som er 100, 110, 120, 130, ikke også? Så hjælper det sgu ikke noget, du kommer tuller ned med 70-80 stykker. Så er du stadigvæk langsom en lastbil, der kører med 90, mand. Altså, vi skal ikke være efter hinanden herinde på kanalen. Det gider jeg kraftedeme ikke, dog. Det kan godt være, at jeg laver fejl, men det gør jeg sgu også selv, dog. Og det kan godt være, at I synes, det er sjovt og sådan noget, men... mennesker. Og det er derfor, jeg siger mennesker, fordi vi er ikke en skid bedre, når det kommer til at kigge indad. Overhovedet ikke. Og så at jeg bliver frustreret, irriteret og gal, fordi så sidder jeg og tænker, hvorfor peger du fingre mig, når du ikke er bedre selv? Så lad det være. Og det irriterer mig kraftedeme, at folk kan være så snæv og synet. Og sige, det du gør der, det må du ikke. Nej. Hvad med alt det lort, du går og gør, det må du sgu heller ikke. Og du må heller ikke snyde i skat. Du må heller ikke snyde angående din moms. Altså, der er så mange ting her i livet, vi skal. Du må heller ikke gå over for rødt, men vi gør det sgu da alligevel. Du må ikke gå over vejen, hvis der er en lysregulering inden for 100 meter af dig. Jeg tror, det er 150 meter, så skal du faktisk gå ned til lysreguleringen for at gå over vejen. Så må du sgu ikke bare krydse over. Og det er der kraftedeme med mange af os, der har gjort. Jamen, jeg bliver sgu irriteret, det gør jeg. Skal du være med at sidde og pege fingre? Det gider jeg sgu ikke. Jeg ved godt, det var et sur opstået lige for morgenstunden af, men det er sådan, det er. Erfaring, der var. Jeg vil ikke komme og sige, at jeg er super sej, og jeg er bare fejlfri eller noget som helst. Det er slet ikke det, jeg vil sige. Det, jeg vil sige, det er, når det kommer til det med at køre, når du bevæger dig meget i noget, er jeg jo ikke bare sådan en, der kører fra A til B, og det er sådan set det, og så er jeg ligeglad med, hvor stor afstanden er. En mand, der ligger meget på motorvejen, har jo god motorvejserfaring. For mig, som kører ude på landeveje, har god landevejserfaring. Og hvad skal det sige? Det skal sige, at jeg er vågen på en anden måde, end en normal bilist, der sidder herude. Og så kan du sgu sige nok, hvad du vil. Med erfaring bliver du rigere. Og så kan du sige, jeg gentager lige mig selv, så kan du sige, hvad du vil. Jeg sidder herude i rigtig mange dage på en uge, og rigtig mange dage på et år. Og det er både glat føre, og det er tør føre, det er våd føre, det er slud, og det er sne, og det er regn, og det er blæst. Altså, jeg har noget erfaring, som I andre bare ikke har. Og så kan I sgu sige, hvad I har lavet, og hvad I har gjort, og så videre. Hvis I også har befundet jer meget på landevejen, jamen så ved I præcis, hvad jeg snakker om. Og sådan noget, det gør, at jeg tror, man har erfaring, hvor andre bilister måske ikke har så meget erfaring. Så når jeg kigger i en telefon, eller tager et telefon, eller et eller andet, så tror jeg bare, at jeg handler anderledes, end hvad I andre vil gøre. Men jeg kan selvfølgelig tage fejl. Jeg er kun menneske. Men jeg forsøger bare at fortælle jer, at jeg har noget erfaring, som I andre måske ikke har. For eksempel så har jeg en kollega, der har noget erfaring med at sidde med to mobiltelefoner, og du tror, det er løgn. To mobiltelefoner, og skrive og tjekke og sammenkryds og alt muligt, imens han kører. Det er én mobil per hånd. Du tror, det er løgn, men det kan han sgu. Og det er noget, han har erfaring med. Jeg har ikke erfaring med det. Dengang, da der var knap-telefoner, der var der erfaring med at sidde. Og stadigvæk køre din bil, men stadigvæk have fokus på, hvad tast du trykker. Til sidst så lå det hele i fingrene. Og så kunne du skrive, mens du sad og kørte. Så det eneste problem, det var, når du skulle kigge, hvad den anden havde læst. Så var du måske lidt uopmærksom. Men igen, nu ser jeg folk, der sidder med glatte telefoner. Ingen trykknapper, ikke noget som helst, der indikerer, hvad bogstav du har fat i, eller noget som helst. Og så sidder folk stadigvæk og skriver på dem, eller svarer, eller reagerer på dem, eller scroller på dem, eller noget. Og det må jo også give en eller anden form for erfaring, som jeg ikke har. Fordi det eneste, jeg gør, når jeg sidder herude, det er det her. Og så snakker telefon, hvis jeg endelig gør det. Nu sidder jeg ikke på den 24-7, så den skal heller ikke lyde. Jeg svarer den, hvis den ringer.
Jeg ringer meget sjældent til folk for at snakke med dem, eller for ligesom at få noget sladder, fordi jeg gider ikke mennesker. Bare for at sige det som det er. Netop fordi man har så travlt med at finde fejl hos hinanden. Pointen er bare, at jeg tror, vi alle sammen har noget erfaring hver især. For eksempel dem, der sidder og kigger mobiltelefon. De har en eller anden erfaring. Fordi jeg har ikke fået en op i røven endnu, trods at jeg har siddet og kigget på en, hvor jeg sad og tænkte, hold nu op med at glo i den telefon, og så koncentrere dig om min bagende, mand. Men der er bare nogen, når de har en køretøj foran sig, så kan de fornemme de røde lygter ude i horisonten. Jeg aner ikke, hvordan. Og jeg er fuldstændig ligeglad, for det er ikke noget, jeg gider at gøre i. For jeg har ikke noget, der er så vigtigt på min telefon. Så vil jeg hellere sidde og høre musik og være i min egen verden. Det vil jeg, og det lyder underligt. Men det gør jeg. I dag så har jeg så glemt højttaleren. Det var typisk, jo. Lige der. Der skulle den gerne have hængt, ikke? Gerne ikke der. Jeg bliver sgu lidt sur og knotten, når folk begynder at pege fingre af en, og man ikke har tjekket op på sig selv, eller man ikke har fremvist eller fremlagt noget omkring en selv, eller hvad man går og gør. Fordi jeg tror, vi alle sammen laver fejl, og så kan man sgu sige, hvad man vil. Jeg tror, jeg lader den ligge der, og så tager jeg over, så tanker jeg, og så kører jeg hjem, fordi jeg gider ikke over på værkstedet i dag, og der er ikke nogen bus, der skal gøres rent over i dag. Det håber jeg på, der ikke er. Hvis der er, så er det bare ærgerligt. Så er det ikke mig, der kommer og gør rent. Jeg minder, jeg får en besked fra ham, der yber fyrsten der. Vi ses, når der skal tankes. Vi er ude at køre igen. Jeg har fået et opkald efter at sidde enormt meget længe, enormt meget stille hjemme på kontoret. Fik et opkald af Überfyrsten og sagde, jeg har lige to ture til dig over på 140'eren. Kan du ikke lige tage dem? Jo, så tager lige dem. Så det er det, jeg er på vej ud for at gøre nu. Og der er helt sikkert et eller andet, jeg burde sige til dig angående det i morges. Jeg er også et menneske. Jeg kan også fejle. Jeg er ikke bedre end alle andre. Og I er heller ikke bedre end mig. Så vi er alle sammen mennesker, ikke? Og dem, der ikke har prøvet at lave ulovligheder, det er dem, der ikke har prøvet at leve. Ja, lige præcis. Og det er ikke løgn. Det er faktisk rigtigt. Har du ikke levet, har du ikke lavet ulovligheder. Det er ikke ens betydning med, at du skal ud og bryde alle regler, alle love og alt muligt nu og her. Du skal ikke ud og lave noget lort. Og jeg opfordrer heller ikke til at køre og snakke mobiltelefon. Jeg opfordrer overhovedet ikke til noget som helst. Hvad er det for noget, der kommer der? Hvad er det for noget? Nej! Det er sådan en af dem, der ikke kan se en skid. Det var en bus. Midttrafik, tror jeg, den hed. Men jeg tror faktisk, ham, der kørte den, han lignede en af dem fra Midtbus. Jeg er på vej over på Arden Skole, fordi jeg skal derover hente børn, der hører til derovre. Og jeg skal køre to ture derovre fra. Super du. Så det vil jeg gøre. Vi ses senere. Jeg vil simpelthen til at høre noget musik. Bare lige for at understrege det, ikke også? Så er jeg altså et menneske. Jeg har lige lavet fejl. Skulle være der 35 og ikke 55. Og jeg kørte i gode tro og ro og orden og kørte hårdt af. I troen om, at jeg skulle være her 55. Det skulle jeg så ikke. Den næste tur, den hedder så 14.30. Den skulle jeg så gerne kunne nå. Men det er med træls. Jeg har intet hørt fra ham. Jeg har bare fået at vide, at jeg skulle tage den der rutetur der. To ture. Og det så ikke lykkedes mig, fordi jeg håber... Jeg har fucket op i det. Men det er den gamle tid, det var den, jeg kørte efter, tror jeg. Og jeg hørte ham bare sige 5 et eller andet. 13, 5 et eller andet. Jeg ikke hørt ham sige 55 eller 35. Og så var jeg jo bare fuldstændig ligeglad og tog det helt afslappet. Og så tænkte jeg, 55, det kan jeg sgu godt nå. Det er der ingen problemer i. Jeg skal nok nå derover. Jeg kører hjem fra 24-25 stykker, så passer det lige så fint. Fuck lort. Jeg tror, jeg skal have sagt til ham, at det var fint at ikke nævne nogen tider eller noget som helst. Bare nævne, hvornår jeg kan lokke mig ind på det vognløb, jeg skal ind på. Og hvis jeg ikke kan nå frem til tiden ved at logge ind på vognløbet, så skal jeg selvfølgelig vide, hvad tidspunkt jeg skal være, hvor jeg skal være, og så hvornår jeg skal logge ind. Men jeg tror, det skal være en tekst, fordi det er simpelthen utroligt. Det er simpelthen pinligt. Men ja, jeg er bare et menneske. Jeg kan også fejle. Sorry. Ja, ser du. Det var faktisk lidt en underlig oplevelse, det her. Jeg kommer derover. Sidder pænt og venter. Og den første kommer ud, 14:20. Jeg tænker, nu begynder de nok at komme ud. Jeg sad der yderligere et kvarter. Den sidste, den kommer ud 14:38. Og så er det sjovt nok sådan, at alle dem fra den tidligere tur, jeg skulle have kørt klokken, som jeg kom for sent til, kommer så også dinglende ud her på det her tidspunkt, hvor jeg skulle køre de andre. Sådan, så jeg skulle have kørt de to ture, som så blev til én tur, så det var mere held end uforstand, at jeg så har bippet op i det. Og det er jo top nice. For en eller anden syg måde, så er det jo nice nok. At der ligesom ikke var nogen børn, der stod og var ked af det, eller græd over, at de ikke kom hjem, eller skulle ringe til deres forældre og så sige, bussen, jeg kommer snappen. Eller hvad de nu kunne finde på at sige, ikke? Så jeg tænker til mig selv, nå, Så måtte jeg jo ringe til Überfyrsten og så sige, jeg tror, der er noget galt med den turorden herovre. Jeg kunne have lavet med at fortælle ham noget som helst, fordi jeg fik ikke røven i klaphøjde. Men jeg vælger så at være ærlig og så sige, ja, nu er det jo så sådan, at jeg kom for sent til første tur. Men det gør jo ikke noget, fordi alle børnene var til tur nummer 2, plus dem fra tur nummer 1.
Ja, og det startede jeg med at fortælle ham, og så fortæller jeg så bagefter, indrømmer så, og så siger jeg, det er jo heldigt nok et eller andet sted, at de var på tur nummer to, og alle sammen klar til tur nummer to, fordi jeg kom nemlig for sent derovre. Nå, gjorde det? Nå. Og det tog han meget afslappet, fordi han havde fået nyheden om, at det ikke gik, som det skulle. Men nu er jeg på vej over til mine egen skolebørn. Klokken er så 15 nu, og der skal jeg gerne være oppe på storskolen. Det når jeg så ikke. Øv, bøv, sure tage i saftvand. Men vi kan ikke være alle steder på én gang. Det kan vi bare ikke. Nu har jeg fået sat de skolebørn af derovre. Og de var så også først ude 38 og skulle være kørt klokken 30. Det er jo også noget pøls, fordi det gør jo, at de gør mig bagefter med 10 minutter, ikke? Og jeg sagde også til Überfyrst, jeg tror altså ikke, jeg kan nå det der, hvis jeg skal være helt ærlig. Og siger, åh, det kan du godt. Det er der ingen problemer i. Okay, det må jeg så antage. Det kunne jeg godt. Det kan jeg så ikke alligevel. Ah! Nå, vi ses efter de her skolebørn, de er kørt. Ja. Så børnene sat af, jeg er på vej hjemme af, og så var det sådan set det for i dag. Jeg vil egentlig bare sige, at mit sure opstød, det beklager jeg selvfølgelig, men igen, jeg føler et eller andet sted også, at vi alle sammen er mennesker, vi alle sammen kan fejle. Så der er ingen grund til at sidde og pege fingre, fordi du har nok lige så meget mel i posen, der er møgbeskidt af en eller anden art. Af en eller anden slags. Stjålet noget, lånt noget på ubestemt tid, som man nok kan tillade sig at kalde det, og så retfærdiggør det. Det kunne gøre det dig, mand. Altså, vi har alle sammen gjort et eller andet, vi ikke måtte. Du har sikkert fået besked, det er bare ikke så groft igen, hvis du bare har fået besked af dine forældre om, du ikke må gøre det. Men du så gør det alligevel. Så er det jo stadigvæk en lovovertrædelse, en forbrydelse, en ting, du ikke må. Ikke? Så det er et spørgsmål om, hvad grad og dimension og størrelsesorden, man putter det i. Mit navn er Brian. Tusind tak for i dag. Det er jo kanal Brumbassen. Det var totalt mærkeligt outro, det gør vi lige om. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.